Hej alle sammen! I dag skal vi gøre os klar til Guldtuben! Og i dag så er det faktisk Guldtuben-dagen, så den her kommer selvfølgelig ud efter Guldtuben. Det kan jo godt være, hvis I så os til Guldtuben, eller I så os Instagram, I guess, så tænker vi lægge billeder eller måske så vores blog på blog.stuff, der er link i beskrivelsen. Så kan det godt være, at I ved, hvad vi skal have på, og at vi skal have lagt makeup op og sådan noget, ikke? Men ikke desto mindre, så tænker jeg måske stadig gerne se, hvordan I får det lagt. Mm-hmm. Og det her bliver altså både hår og makeup og tøj og hele muligheden, hvor det er fra, hvordan vi gør det. Alt sådan noget der. Ja. Så derfor må vi egentlig bare gå i gang. Vi starter selvfølgelig med makeupen. I kan ikke se det, men hele bordet er fyldt. Jeg synes lige, at vi skal sige til jer. Ja. Jeg tænkte faktisk på en gammel kending. Min beauty box. Jeg tror, jeg viste jer den sådan i en af de der chit-chat disco-turneringer. Ja. Og det er bare sådan en beauty box, hvor jeg selv har sat rensten rundt i kanterne og sådan noget, ikke? Så den er virkelig bare ekstra. Så det her, det er Julia 2010-kassen, som vi skal kigge ned i. Ej, det er måske mere 2013 på reglerne. Men ja, jeg tænker bare, at vi skal gå flux i gang. Og jeg er meget ked af, at i dag, og min hud har sagt, vil du være Julia, fuck dig og fuck alt, hvad du skal. Jeg tror, jeg har fundet en konklusion på, hvorfor det er, vi gør det. Jeg tror, det er, fordi jeg begyndte at, når jeg danser så meget, og jeg sveder 24-7, og jeg får ikke vasket det af, fordi det sådan, jeg sveder, og så tørrer jeg igen, når vi har pause, så sveder jeg igen, og så tørrer jeg igen, så det, jeg har bare klart sved på min hud. Jeg tror, du... Ja, fordi du sådan, lukker dine porer, hvis jeg har stået samtidig, jeg har haft, hvis jeg har haft makeup på eller sådan noget, ikke? Som selvfølgelig ikke er godt, men nogle gange så bliver man jo lidt nødt til det, hvis man har en træner, man gerne lige vil... Du er så lækker for, eller? Når man præsenterer sig for, ikke? Det tit handler det jo også om udseende, hvis man skal bygge og sådan noget. Du synes selvfølgelig nok det modsatte, men bare generelt, altså jeg har ikke mange bumser, men min pande har bare sådan, kan du se, den er ujævn. Så kig lige på den. Få mig til at se, hvor den er ujævn. Den er ujævn. Vil du have, at jeg tager sådan en lille dit vand og passer og ligger på din pande eller noget? Nej. Jeg kan godt se, at du har små knopper. Jeg ved rigtig ja. Hvad om det, du kalder dem bumser, fordi de er jo hudfarvet. De er jo hudfarvet. Det er hudfarvet. Det er det da. Jeg starter med Bamboo Glow, som jeg har set 1000 gange, fordi Bamboo Glow er noget, jeg ikke kender, men det er godt. Jeg bruger den her fra Benefit. Den har jeg brugt, og nu skal jeg bruge noget nyt fra Benefit. Og det er den her Hello Happy, og siden vi viste den sidst på kanalen, så er jeg faktisk blevet endnu mere glad for den. Og det er den eneste foundation, jeg har brugt, og normalt når jeg går i byen, i hvert fald her på det sidste, der har jeg ikke rigtig brugt foundation. Inden går i byen, fordi det er så sygt, fordi hun er en bad girl. Ja. Nej, men der har jeg faktisk brugt den her foundation, og jeg har faktisk ikke klaret her på det sidste at bruge foundation i byen. Så det synes jeg faktisk er meget godt, men det er også fordi den er så naturlig. Har du aldrig foundation på byen? Ikke mere. Jeg havde den gang, hvor vi gik i byen og tog til København lidt sådan noget. Den gang, vi var 16? Ja. Eller du var. Er det ikke mærkeligt at tænke på, i år til Guldtuben første år, du rent faktisk ikke kom med til afterparty, uden at være der ulovligt? Ej, det er faktisk rigtigt. Ej, fordi man skal faktisk være 18 plus i år. Det læste jeg. Det første år, ja. Første år var det 16 plus, men det var fordi, det var privat. Ja, 18 plus på Hive var det også. Det var 18 plus på Hive, og der kom vi ind alligevel, fordi vi... jeg ved ikke. Vi havde det armbånd eller sådan noget. Ja. Og nej, ja, det er fordi, vi kommer ind til den grå løber, og så spørger de os, er I 18? Og så er vi ja. Så ja, ja. Der kom vi jo ind, selvom det var 18 plus. Ja. Og der var ingen af os 18. Og så sidste år, der var jeg 18. Og du kom bare med, men det var også dårlig afterparty, jeg ved ikke, hvad vi havde gang i. Men i år, så håber vi godt nok, det bliver fedt. Prøv at høre, det bliver altid fedt, når jeg er sammen med dig. Hvor fedt er du? Fedt, jeg må komme mig i dag. Du bare gør det. Du trænger til lidt kærlighed. Jeg trænger til lidt kærlighed, simpelthen. Mm. Men det er da godt, at du giver mig så. Skal du smage? Ej, den er så flot, den her foundation. Du vil sige? Ja. Men hvad skal vi snakke om? Guldtube, sjovt nok. Okay, bedste minde fra Guldtube. Der er et bedste år til Guldtube. Nå ja, vi skal snakke om Julie, hun troede, det var 4 år siden, at første Guldtuben var. Det er i hvert fald det 4. Guldtuben. Det ja, men det var godt, at noget at skrive til hende, og så lavede hun også sin story om rigtig pinligt. Jeg tænkte bare på, at det var 4 år siden, fordi vi har været 4. Og så siger jeg nej, det var 3 år siden, og så står hun. Så men det var 4 år siden, vi først fik at vide, at der kom fra Guldtuben. Men hun blev ved med at påstå, at det var 4 år siden, og var sådan, Hun var ligesom skal ud pap for hende. Jeg bruger brown concealer. Jeg ved ikke, hvor fornuftigt det er at bruge concealer, inden at jeg skal lægge min øjenskygge, men det gør vi altså, fordi jeg gider ikke det der med at vente. Det er ikke mig at vente. Nej, fortæl mig, hvilke år der var bedst i Guldtuben. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes, det har været en forskellig oplevelse hver gang, fordi det første år, det var klart, det var fedt, fordi det var første år, man havde ikke rigtig forventet noget. Man okay, kom bare. Det var man nomineret, og man kom bare, man forventede ikke noget, man var der bare, og så skete jeg der. Jeg kom bare, jeg så det, og så gik jeg. Nej, altså, der var jo også afterparty, og det var også sådan lidt pludseligt, der var ikke noget, der var planlagt. Men det var også første år, hvor man lærte alle at kende. Jeg tror sådan, fordi på det år, der var det sådan, jo, vi havde været til nogle splay-arrangementer,
men folk havde ikke snakket, fordi nej. Folk var allerede, fordi dem der var i display havde allerede ligesom fundet et bånd, og de kendte hinanden allerede på en lille ture. Mm. Vi kom ind sådan en 2 måneder efter, at display bare sådan sat i luften. Jeg ved ikke, om I kender det samme, hvis du kommer ind i en klasse, hvor folk allerede har fundet sådan sine venner og sådan. Det er bare svært. Så tror jeg, efter den der guldtypen, der var det ligesom op, at du ved, at folk blev lidt sådan ikke tvunget til at være sammen, men folk de endte bare sammen, fordi så fik man også lidt at drikke, og lige pludselig så var folk samlet i et lille hus, og alle snakkede med alle. Alle snakkede bare med alle, fordi vi var i sådan et, det var sådan et, var det Friends i huset, eller? Jo, det var Friends i huset, der holdt det der. Og det var mini hus, og folk var sådan udenfor, og alle sådan stod nærmest op og ned af hinanden, fordi at der var så mange i sådan et lille bitte hus. Det er derfor, at jeg tænker på det som værende. Ikke nødvendigvis det bedste show, fordi jeg tror det bedste show, der var sidste år. Ja, det vil jeg også sige. Selvom alt andet var kaos. Så tror jeg, at det var den bedste oplevelse. Mm. Men jeg vil så sige, at det første år, det var der, hvor vi faktisk begyndte at snakke med Marie. Det kan man sige, det er jo meget positive ting. Ja, det er vildt at tænke på, at det er så lang tid siden, ikke? Og alligevel er det ikke lang tid siden, ikke? Altså man føler også, at man har kendt hende lidt. Det er jo nok blevet til det bedste venskab, vi har inden for YouTube, ikke? Så det er faktisk lidt sjovt at tænke på, fordi hende ser man jo ikke så meget som hendes YouTube-frame. Det er lidt mere bare sådan veninde-agtig, ikke? Det her, det er en video dedikeret til Marie. Det er bare 10 ting, der gør, at vi elsker Marie. Ja. Okay, nummer 1. Nej, jeg glemte at bruge den her på. Ej, jeg har jeg glemte den her. Okay, jeg starter på øjenskyld nu, fordi jeg tror også, vi kommer til at drysse en helvede. Prøv at jeg vil have det her røde løberbillede. Mit mål for den her årskyldsuppen, det er at få et godt rødt løberbillede. Kan du se det? Står der sådan lukkede øjne. Vi ser det ind her. Jeg så så godt ud. Ja, altså. Og så vil du lægge det ud. Jo, jeg var sådan, no fucking way. Det var rigtig sur. Altså, stod, jeg er sgu da ligeglad med, hvis jeg dumme på billeder. Men jeg så ikke dum ud. Det var ikke, fordi billedet var dårligt. Jo, det var dårligt. Det var taget. Jamen, det var jo taget. Helt forkert. Det var taget, mens jeg blinkede. Jeg er bare en ego-tripper. Jeg er en af de der piger, der, de der memes, der altid kommer op med. Du ved, når jeg kigger på et billede. Det ser godt ud, men jeg kigger ikke på andre. Nej, det gør du virkelig ikke. Men var det ikke på Se og Hør? Vi var vores debut på Se og Hør. Det var da BT eller sådan noget. Din debut med løbet derinde. Ja. Skal vi høre, at vi færdig bedre i år, Sofie? Okay. Hvis du stadig er ked af det, så kan du lige komme til at tænke på noget. Hvad var den bedste rød løber, der har været? Blandet, tror jeg, men jeg vil nok sige... Ja, men første år, der følte jeg, at man var mest derude. Andet år, der var den ret stor og god, men hegnet var ved at vælte. Og tredje år, der var den alt for lille og alt for varm. Så synes ingen af dem har været fantastiske. Ej, jeg synes virkelig, at den i Kongens Teater var mega god. Ja, den var den bedste, det er helt sikkert. Fordi det var udenfor, det var selvfølgelig også værd til det, ikke? Men det var udenfor, og det var rigtig fedt. Og sådan. Jeg tror bare, at det hele setupet med, det var en lang rød løber, så alle sådan kunne komme til. Ja. Og man kunne nå at komme hele vejen. Altså, du ved, det var ikke bare, at du kommer ind, går lige en runde og går ind igen, fordi så når du kun at se sådan, du ved, 20 mennesker. Ja, det er rigtigt. Hvis du går på sådan den der røde løber, der er lang, og den er placeret til, jo, du går op ad den længere tid, eller tager længere tid, helt klart, men du kommer til at se flere, snakke med flere, og snakke med flere, ikke? Altså, det gav meget mere mening for mig i hvert fald. Tænker, men jeg forstår ikke helt den i år, for det er vist noget med, at man godt kan komme gratis og se det udenfor. Ja. For det er også det, så kom vi lige pludselig, eller jeg kom i hvert fald lidt i krise, for jeg ville gerne have lidt fundet ud af, at folk kunne se, når man ankom. Det kunne man jo ikke sidste år. Bare lige hvad for en transportmiddel du kom i. Vi kom også bare på GoBe, men det var også fordi, vi kom tidligere på dagen. For vi skal også lidt Just Dance noget. Men jo, der tænker jeg bare, ej, prøv at høre, hvis folk står og kigger på os komme, så skal jeg fandme ikke komme i min høje stiletter og gå hele vejen fra min. Så nu har vi fået en helt vild, sej chauffør, min far. Ej, men jeg vil sige, altså sådan, min fars bil er jo ikke, altså det er jo ikke en lille grim bil, vel? Altså, det er ikke, den er pæn nok, ikke? Så jeg tænker sådan, det er jo ikke fordi, det kommer en limousine, men altså i mindst kommer vi i noget. Okay, en limousine vil også bare lige være overdue, vi ikke engang nomineret. Starter du med øjenskyggen, eller hvad gør du? Ja, fordi jeg ved, at det drys. Har du taget min børste? Du har taget den her fra mig, din heks. Nej, det er ikke. Ja. Kan du lige en heks? Du har en heks. Jeg fandt den. Nå, men jeg tror, at jeg skal have noget af den her pinke på ting på. Altså, prøv at høre, jeg bruger sjældent så meget her med godt. Altså, Julie bruger heller ikke så meget med godt, men når vi laver med godt videoer, så er det altid hende, der går lidt mere all over the top. Dag, ikke? All over the top. It's my time to shine. Sådan er det bare. Så er det med at være med. Nej, det er ikke min øjenbryn. Med min øjenbrynsregler. Kan I ikke lige skrive nede en i... En spulig hedder det. Men på dansk? Ja, på dansk. Hvad hedder det på dansk? En øjenbrynsregler. Det hedder bare ikke en øjenbrynsregler. Hvad betyder spulig egentlig? Altså? Spulig. Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig tænkt over det. Jeg har altid bare altså, accepteret, hvad den hed. Accepteret? Ja. Som om man bare kan sige, at jeg accepterer det ikke, når man får klæde. Hvis der er en grund til, at du dropper, så forstår jeg godt, det er fordi, vi snakker om et spulig. Det er så ligegyldigt, vores kanal er blevet. Så ligegyldigt. Super. Vores hater er så ret. Vores kanal er død.
Der var ikke en, der skrev for nylig, jeg var en luder. Altså, hvad fanden mener du så? Så har personen slet kommentar igen. Ja, perfekt. Men det var også det var sjovt, fordi det var ikke engang en video, hvor der skete et eller andet i. Hvor jeg tænkte, hvor jeg tænkte, jeg er måske en luder. Men altså, det var den der, hvor det var. Fordi der har vi nogle videoer, hvor du tænker. Ja, ja, altså, kunne godt være. Ved du, når det var en af de der videoer, hvor vi lagde hinanden smæk op, for da vi var børn, jeg var lidt. Undskyld mig, er det mig som barn, du synes, det er sådan lidt luderagtigt, eller nu, eller... Så har I hende af Trisha Paytas, ikke? Hun lavede en video, hvor hun lavede... Det var en meget forkert sammenhæng, du sagde hendes navn i, synes jeg. Nå, men det er fordi, hun lavede en video, hvor hun viste, hvordan hun havde makeup på, når hun var stripper. Det var i hvert fald vildt. Det kan være, hvis jeg laver en video, hvor hun laver mig til stripper makeup ting. Men det synes jeg også bare er sådan lidt dømmende, ikke? Altså, og det er da ikke alt for... Ja, for vi har noget med de stripper der, jo. Vi har jo allerede ligesom sat foden i undertræk, hvor jeg også Sasha og hvad var det nu der? Og Mille, det var Mille Vest. Og det værste sted, jeg har med den, der hedder Mille. Altså, det var ikke engang gennemtænkt. Altså, mig og ikke, vi har med at tale, før vi ligesom... Det er jokes. I skal ikke tage... Altså, hvis I har følt jer stødt af, at vi har sagt Sasha og... Mille var et strippernavn. Altså, det er bare vores dårlige jokes. Altså, det meste af det, der lukker ud, det skal måske vi har bare. Vi har bare dårlig humor, tror jeg. Den her video er blevet til en apology-video. Ja, vi undskylder den her video for alt, hvad vi har gjort. Alt, hvad vi har gjort er det ikke, siden er det sidste guldtuben. Ej, vi har en tro og en grønsdag i dag. Ej, hvor er de gode. Ej, men du synger så dårligt. Jeg har faktisk fundet ud af, fordi jeg vil rigtig gerne til... audition på cirkusrevy næste år. Men så snakkede jeg med en, jeg kender, en af vores trænere, som har været på cirkusrevy i sådan 2-3 år eller sådan noget, ikke? Og han sagde, jamen det var meget normalt, at de nogle gange havde sang under audition. Og jeg tænkte bare sådan, hvis jeg skal på cirkusrevy, skal jeg bare være danset, så behøver jeg ikke kunne synge, så skal jeg bare stå og lave de der jazz hands og sådan noget, ikke? Så var sådan, jamen de blev bedt om at synge. Skal man? Skal jeg overhovedet gøre det nu? Fordi ved, jeg åbner munden, så tænker jeg bare, okay, du ved, have en langt væk fra alting. Og til gengæld så siger han også sådan, men sidste år, der var det sådan, at de først skulle synge, da de var blevet optaget. Så var det bare sådan noget, ved, hvem skal have en makroport på, hvem skal tige stille, ikke? Så er du nok en af dem, der bare skal... Så ja, tige stille. Pænt om at holde sin kæft. Julie, rigtig godt, men kunne det være med at gøre alt, hvad vi gør? Ja, kan du bare lade være med at gå ned i hjørnet, derovre, ja. Nå, ej, jeg er virkelig i tvivl om, hvilken makeup jeg skal lægge. Men nu starter jeg i hvert fald lige sådan, med at sætte min primer. Jeg kan slet ikke snakke med min primer, som er fra Nars. Så jeg tænker på at lave noget. Måske bliver det cut crease, fordi jeg har aldrig rigtig lavet det før. Ej, cut crease kan du sagtens lave, du har jo ingen til. Ja, det bliver. Prøv at høre, blend en masse farver, og så skær ud med din concealer bagefter. Jeg tror du vil være pæn med den der glimmer eyeliner også? Ja, men jeg ved ikke, om du faktisk skal vælge en lidt mere sådan neutral glimmer, så sådan lidt mere... Prøv at neutral, det findes ikke i min verden i dag. Okay, så go for it. Altså i hvert tilfælde, så redder vi den med en eller anden. Prøv at høre, nu starter jeg med at bare lægge noget blåbrunt i blåbrunt. Det vil sige, at du fucker op, så siger du, Julie, jeg er ikke lige. Julie, der må I hjælpe mig. Så den der video spar, han lavede med mig i går. Nej, det har jeg lavet. Hvor han skrev, jeg var en bitch. Har du ikke set den video? Dumb his ass. Siger du bare. Ej, har du ikke set den? Nej. Inden vi kørte hjemmefra, det var præcis sådan 5:30. Ja, er det sure på? Jeg skal bare lige vide. Nej. Okay. Inden vi kørte hjemmefra i går, 5:30. Der er nogen, man lagt nu, og jeg opdagede den første, da vi skulle se drive-in, og det var 10:45, ikke? Ja. Jeg kan godt se, at den har været på min Instagram i lang tid. Han har lagt den på Instagram. Nu sådan her, ikke? Se. Hvad laver du? Jeg tror sådan der, jeg hørte bare ikke lyden. Okay, den er sjov den der. Hvem er den lille bitch? Det synes jeg bare er rigtig fed den der. Nu skal vi til the start of the show. Hvis I har fulgt med på kanalen, ved jeg jo altid bruger den her Cover Spiral Mac. Ja, det er deres pigment. Det er sådan, den er bare rigtig flot til min grønne øje, har jeg fundet af. Sådan, jeg ser bare fucking godt ud med den på, altså. Skal jeg lave cut crease bare med sådan, så er det bare én øjenskyld, man putter på øjenlåget eller også? Ja, det tror jeg. Altså, efter du har fået den der drag makeover, så kan jeg ikke kende dig, mand. Nej. Hvis I ikke har set det, så synes jeg sikkert at se. Ja, det er fint. Der er link. Det er noget af det sjoveste, jeg har været ude for længe, fordi at Sofia, hun var fandme flot. Og jeg synes bare, det er så, min mor var sådan, hvem er det? Der var ikke noget billede op på Instagram. Og I vidste det? Hun var sådan, er det da ikke Sofia, det der? Så var sådan, jo, det er Sofia. Så var sådan, det ligner hende slet ikke. Og jeg er bange for, at jeg kommer til at ligne ham på et blot øje eller sådan noget. Det gider jeg simpelthen ikke. Hvis det er, du har, så skal jeg nok sige, at jeg slår dig. Okay, det er også simpelthen vores undskyldning for noget, vi var spørge. Hvordan kan det egentlig være, at du ser sådan ud i dag?
Nu siger du mørk. Fik vi tæt i min kop? Okay, ja. Det er helt klart sådan, at det skal se ud. Jeg gør lige fjerne med det. Sådan der. Prøv at se det her over i forhold til det her. Er det ikke fint nok? Jo. Jeg kan godt lide, at jeg skal prøve. Jeg kan ikke finde ud af at lægge makeup mere, tror jeg. Ej, det er godt nok lidt sjovt at se på. Skal man stoppe den der, hvor man åbner øjnene, eller skal man stoppe den heroppe? Du skal stoppe, prøv, hvis du ligger det på hernede ved ligger et lag concealer hernede, og så gør sådan der. Hvorhen? Lukker det. Hvorhen? Ligger et tykt lag concealer, og så lukker øjnene, så laver det et aftryk på, hvor du skal. Sådan der, sådan der. Ja, så skal du have den der til. En cut crease, så laver man altid lige øjet lidt større, end det faktisk er. Kom her, det er Frederik. Åh ja. Jeg er jo en rigtig flot type lige nu. Jo. Sagde han som pige. Det gør han altid. Bare sådan, ja, det er min kæreste, ja. Ej, han siger lille Frederikke. Ej, vi skal da Frederikke. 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 Normalt er jeg ikke bange på Magnus, ikke? Men hvis jeg kalder ham Magnus, så det er det. Fordi jeg troede på et tidspunkt, at det var sjovt at kalde ham det. Det er det, jeg skal have på. Det bliver rigtig godt. Ej, det gider ikke. Jeg tager det da ikke med, det er ikke. Jo. Nej. I skal altid se, hvor klamme jeg er. Jeg bare går rundt og kysser i offentligheden. Offentligheden. Det er ikke meget privat, det der. Det der er offentligt, ja! Close the door, Frederik. Det er ikke meget opsættelse. Nej, big fight. Skal du kunne lave sådan en, hvad var det, hvad det der var med håret og KSI eller noget, den der. Hvad kan man? Spar, vil du lukke døren? Bare lige pas på tøjet. Min mor har strålet. Min mor har strålet. Hvem håber du vinder? Jeg synes faktisk, at det er... Jeg synes faktisk, det er svært, fordi jeg ved faktisk virkelig ikke, hvem jeg synes, der skal vinde i år. Jeg har ikke rigtig nogen klare holdninger eller sådan, hvis du står. Ja. Det kan godt være, at man sidder der, og så råber kategorierne op, og så siger, jeg håber, den der vinder. Og så er det det. Men sådan... Det er fordi, du har en, du bare inderligt synes er bedre end alle andre. Altså, det er klart, det håber Astrid ind og Beauty of Fashion. Men jeg tror også, igen er noget med Beauty of Fashion. Nu tager vi en diskussion op her, ikke? Er vi enige om? Og hvis I er enige, så like og skriv en kommentar, fordi så samler vi underskrifter. Det der Beauty of Fashion, det kan man ikke sætte sammen. Det er sådan, at man sætter en gamer og humor sammen, fordi ja. Du er tit sjov, når du spiller. Altså, bare fordi, at man laver beauty, betyder ikke, at man laver fashion og omvendt. Astrid er min klar favorit, når det kommer til ja, fashion, ikke? Men jeg vil da helt klart hellere have stemt på en som Isabelle til, ja. Fordi at, hun laver helt klart mere beauty, hvor jeg tænker, at der er hun helt klart bedre i den kategori. Men fordi kategorierne er sammen, så kan lige pludselig vælge mellem de to, og så synes jeg, at det er svært. Min hud er altså bare ikke have makeup i dag, kan jeg godt mærke. Hvor er en dum dag, ved I will bake now. I will bake for my life. Er det her fint? Og så lægger den der guld op i globelinjen, der hvor den stopper. Mm, det er flot. Og den her NYX Glitter Pop Peel Off Eyeliner, så den kan faktisk pille sig af. It's gonna be drama tonight. Jeg laver mit øjenbryn. Først så bruger jeg den her brow wow. Woohoo! Det er okay. Altså må jeg sige noget eller hvad? Ja. Brow wow conditioner primer. Og det er faktisk noget, jeg har hørt skulle gøre, hvis man bruger den hver dag. Så skulle de hjælpe til at få tykkere og mere fyldt i sådan øjenbryn. Så hvis du lider af det, så kunne den her redde dig. Sofia. Det skal pustes jo. Hvor er jeg stolt af dig, Sofia? Er det ikke meget pænt egentlig? Er det ikke meget lige? Hvor er du vild? Det er faktisk længe siden, du har lavet sådan der. Du kan jo godt. Kæft, der er hun bare god, hva? Du kan jo godt. Jeg kan alt. Kan du godt lægge øjenbryn på mig, uden at fuck det her? Jeg er virkelig under. Jeg skal bare lade være med at have øjenbryn på. Det skal være øjnene ud på. Beautiful, like always. Nå, jeg tror, vi satte en krull i gang til. Ah, også væk. Hvor fuck er de her? De er så meget gode for at spille Fortnite, Sofia. Ej, fucking slav, hvis de er. 100p, de er over for at spille Fortnite. Den sprayer lige. Jeg har faktisk ikke brugt heat protection i alt for lang tid. Det er dumt. Så bruger vi den one and only. The only thing you ever gonna need. Eller det er sådan lidt løgn, du kan godt bruge for nogle andre ting. Men du kommer til at bruge for den her sammen med en masse andre ting. Bobbi Brown Shimmer Brick i bronze. Aldrig har jeg set noget kønner i mit liv. Har I nogensinde set noget kønner i jeres liv? Hvis I siger ja, så lyver I. Den skal på mine kinder. Sådan. Så er det din tur til at gøre en lille bror. Bed din bøn, ikke? Please.
spiller den. Fuck, den er godt tæt på. Det er godt, du ikke siger det modsatte. Jeg skal single laces på. All single laces. All single laces. Slå mig i hovedet, seriøst. Fandme godt, jeg for 10.000 gange er den første. Ej, du beder mig om at sætte din øjenlåg på. Jeg havde været færdig, hvis det var fordi, du skulle gøre det selv. Jeg sidder bare her helt alene, eller bare forladt mig. Så bare lige det, I ikke har set, som er off-camera. Magnus, du er ikke vigtig til tisdag. Nej, men fuck Christ, mand. Mad. Hvor lang tid, sagde han? Jeg nåede 20-25 minutter. Nå, men jeg har krøllet mit hår, så er det en lille tøs. Og jeg har taget noget tasje på, og så har jeg bare taget lige en børste. Den ligger derinde på bordet. Det ligger lykkeligt. Magnus, hans far, vi kommer med børste. Jeg skal lige i kæse på dig. Ah. Nej, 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 nej. Tak. Det jeg har gjort, det er, at jeg har bare lige toperet mit pandehår, fordi det har jeg jo pandehår. Så det skal sørge for, at det sidder sådan det skal, ikke? Okay, jeg bruger Otis Plus, sådan en Stronghold Gel. Det er Sofia! Ja! Du skal lige komme og hjælpe med noget. Når man til at vente på den, så kan jeg da lige sætte min ørering i. Jeg kan faktisk ikke... Det er fint, jeg kan ikke huske, hvor I er fra, men det er sådan et her cool mærke. Jeg lå det for NTV. Så har jeg sgu få sat mit op. Jeg synes, det er lidt sådan en Hollywood Fraulein. Gør vi lige over i tysk. Men kan jeg låne nogle hårdere, så jeg kan gøre det der med sit hår rundt om? Nu skal du ødelægge det, jeg allerede har lavet, fordi jeg synes, det sidder virkelig godt lige nu. Er dit hår finished? Ja. You looking fine? Ja, you too. Nej, hvor bliver det godt. Nu får vi lige en sekvens, hvor vi rent faktisk er et andet sted hen, så I kan se vores tøj. Fordi jeg tænker ikke, at I kan fornemme, når vi sidder her. Den kommer nu. Nu har vi fået selveste tøjet på. Den orange og den grønne. Den orange og den grønne, vi matcher ikke rigtigt, men hvornår har vi nogensinde matchet? Ja, det handler om at have skrigefarve på. Ja, det er det, vi kører i dag. Mit orange sæt, det er fra Muscom Lake. Meget simpel. Den her, den er... Hvor er den egentlig fra? Jeg har købt den på Zalando i hvert fald. Jeg ved ikke, hvilket mærke. Du må skrive det for. Ja. Tasken. Vintage Dior-taske. Smykker fra... Hej bil og måttesten for det meste, tror jeg. Det er sådan det. Jeg har glemt min ringe. Og min sko ved jeg ikke, hvorfra. Min bluse er fra noget, der hedder Femilux. Og der er en lang historie bag, hvordan jeg fik den her bluse. Men det må vi tage en anden god gang. Og bukserne, de er fra selveste... Lacoste, ja! Yeah. Men det vigtigste er, at de får Lacoste. Og du kan få dem ind på Junkyards hjemmeside. Jeg har en rabatkode, den står nede i beskrivelsesboks. Sko... Jeg tror, de får mango. Og så øreringen blev vi nødt til at have et up-close af. Jeg kan ikke huske navnet på hende, der har designet dem. Men jeg lånte med Agency V. Navnet står foran på hende, der har designet dem. Gå ind og tjek hende ud. Hun er fucking nice. Hun er de vildeste smykker. Og så har jeg min ringe på, men dem har jeg ikke på lige nu. Så det var simpelthen det for den her video. Vi håber virkelig, I nød at se os lægge den her makeup, vores hår, og se, hvad der er til pulsen. Vores hår, når man bare har Ariana Grande vibes. Ja. Woo! Det, her, altså, det er nok det, jeg tænker på. Ja, men så ja, vi synes også, det var pisse sjovt at lave. Hvis I vil også på YouTube, skriv det i kommentaren. Vi læser alle vores kommentarer, vi får, og vi svarer også på alle dem, vi kan svare på. Så ja, lad os snakke sammen nede i kommentaren. Og ellers så må I huske lige at trykke på den der bell-ting. Noget, sådan så I bliver sørget for besked, når vi laver videoer. Mm-hmm. Det er det, jeg prøver at sige. Ja. Husk at like og abonner og kommentar, og så ses vi i vores næste video. Hej hej!